Så hvis jeg får blå kort nu, og så ulter, og så ulter herhen, og så tager jeg hen her, og så ham her. Ej, det var fedt det der, det var fedt! Løb! Det er fint. Jeg skal til jobsamtale på fredag, chat. Det glæder jeg mig til. Okay, nu skal vi logge ind her, kom så. Så er de sådan, nå, det skal han ikke have lov til. Så er man sådan, fuck, nu skal jeg hjem og sutte blik. Ej, ja. Jeg skulle jo have malet. Ja. Det skulle de vise store, der kommer på den her stream. Ja. Vi er lige i gang med at finde ud af, hvordan man egentlig knækker koden til livet. Vi er sgu ikke vi er ikke langt derfra. Koldt. Kom nu lidt! Jeg søgte ham på den champ her, ser I det der? Chatten, jeg er så fucking brandvarm, mand.